Tre og velkommen til Hokkaido, ITV's vegetar madmagasin. Og som sædvanlig, så er Lone på stille med mig. Hun er meget stille i dag, så det er nok mig, der laver snak i dag. Men hvad skal vi lave i dag, Lone? Jeg tror kun det indtil videre, at jeg er meget stille. Okay. Vi skal lave sådan noget sommersnack, tænkte jeg. Fordi... Sommersnack? Ja, det er bla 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 bla. Ja, okay. Det skal sommersnack. Vi så også. Nej, noget sommersnack, fordi... Det var altid godt, når man sidder ude med et glas hvidvin, for eksempel, når det er dejligt varmt, og vi har haft en rigtig dejlig varm tid, eller en god øl, og så får noget, man kan sidde og spise, som ikke absolut er chips, og som sætter sig på en dårlig måde, men vi får noget tilskud af vitaminer nærmest ved siden af. Okay. Så det, vi skal lave, det er, at vi har forberedt sådan en snack-tallerken. Der er nogle sådan cornichoner, det er de her små grønne agurker. Så er der små hvidløgsfede, som har været i en dressing. Så er der blandet oliven, så er der pistachioner, og så er der nogle radiser. Og det er simpelthen bare sådan til at sidde og guffe. Så har vi tænkt os at lave nogle mandler, som jeg tænkte, du måske går i gang med. Det havde vi tænkt os, ikke? du har tænkt altid for mig, tak. Nej, jeg tænkte, hvis vi får nogle saltristede mandler, hvis du vil lave dem. Jamen, det skal nok gå i gang. Og det er simpelthen bare, hvor vi lægger et lag mandler på en varm pande. Og der må ikke komme for tykt et lag, der må kun være sådan et enkelt lag, lige præcis, fordi så kan man holde øje med dem. Og så skal de simpelthen have så meget varme, så de lige bliver sådan let gyldne, og heller ikke mere. Og så bagefter, når de er klar, så hælder de lidt olivenolie på. Nå, så ser jeg, at jeg finder ud af den der komfurten, som altid. Og så har jeg tænkt på, at vi skulle have sådan nogle grøntsager i stave, hvor vi så får en pesto til, så jeg går i gang med at lave pestoen. En pesto er hvad? En pesto, som jeg tænkte på, den bliver lavet af rucola og af basilikum. Okay, for der findes mange slags pesto, det er faktisk på. Og man kan jo lave det af det, man egentlig har lyst til. Ja. Man kan også bruge ramsløg, hvis man har masser af ramsløg ude i sin have. Jamen, nu er det ligesom forbi lidt dit for ramsløg. Det det er lidt tidligere, det har du ret i. Du kan også bruge, hvad nu hedder, skvallerkålen. Det var faktisk den, jeg tænkte på ude i haven, for den har mange stadigvæk. Og den synes folk jo er træls ukrudt at have, og i stedet for at ikke bruge den, så brug den for eksempel til en god pesto. Okay. Gerne sammen med noget klassisk basilikum, ikke om? Men man kan også lave pesto med et, det, som vokser vildt, som et, og nu glemte jeg dansk navn, det er urtiga. Brænale. Den i. Altså brænallepesto, det synes jeg, det er rigtig godt. Og det smager faktisk også super godt igen. Ja. Det jeg putter i her nu, det er noget parmesan. Det kan man jo undlade, hvis man nu ikke vil have parmesan, hvis man nu er veganer, ikke om? Ja. Og så tager vi nogle cashewnødder i. Og jeg holder øjne med mandlen. Du holder øjne med mandlen. Det har du sagt, jeg holder øjne hele tiden. Men øjne er der, en øjne der. Godt med olivenolie. Ja. Jeg tror, jeg bruger sådan cirka en deciliter til sådan en portion her, ikke om? Og så kan du, jeg ved ikke, vil du putte måske sådan en håndfuld i af den i første omgang? Nej, jeg tror, jeg er lidt mere forsigtig for det. Jeg er sådan en lille håndfuld. Og så skal vi have et fed hvidløg i. Man kan også tage to i, men man skal passe på ikke at tage for meget hvidløg i, fordi det står og udvikler sig. Og så kan det hurtigt blive for voldsomt i smagen. Okay. Kan jeg få dig til at skære det i lidt mindre stykker end det? Ja, det skal jeg nok. Så stiller jeg lige den herover igen. Og så tager jeg sådan en squeeze citron med op i for at give noget syre. Ja. Man kan jo tage sådan en si herover for at undgå, at kernerne kommer med i, eller simpelthen bare presse din citronpresser. Man kan også bruge den der gaffelmetode, hvor man simpelthen lirker saften fri med gaffel. Nu kan vi i hvert fald prøve os frem med det her i første omgang. Så skal vi have noget salt i. Det er jo det sædvanlige salt, vi bruger. Man kan altid putte mere salt i, men ikke... Den Himalaya-salt. Ja, Himalaya-salten. Og så noget peber igen. Sådan her. Er det fint nok, så den hvidløg? Ja, det behøver ikke at være ultra fint. Det er bare, så vi er sikre på, at det bliver findelt, når det kommer ned i, ikke om? Så tager vi noget af den her basilikum, som vi allerede har skyllet og gjort klar. Når man nipper basilikum, så kan man få den her plante til at blive ved med at holde sig. Ja, det ved jeg godt. Man må bare aldrig nippe under det sidste, jeg tror det hedder hjerteskud. Ja, faktisk min basilikum er ret stor i køkkenet. Ja, og så kan man få den til at buske.
Mange af de tager jo simpelthen under den her, men så kan den ikke vokse mere. Så det tager vi også med i. Og så ved jeg ikke, så kan det være... Det er lidt sådan, der er ikke gang i den her. Jeg kan se, den er rød. Så den, heller lidt for langsom, men for hurtigt. Kan jeg ikke få dig til at stå og simpelthen allerede... Skal det lidt med grøn, eller hvad? Ja, det skal der. Man kan jo altid fylde op, når den først har været. Og det er dejligt med pesto, at man kan lave det rigtig frisk, faktisk. Det kan man nemlig. Og varier på det, så der er ikke så nogen, man bruger at gå og købe i glas færdig fra mange måneder og sådan noget. Man kan lave det frisk altid, faktisk. Og man kan spare masser af penge ved selv at lave det. Ja. Det, man så gør bagefter, det er at putte op i et rengjort glas, der er skoldet, og så... opbevare det i køleskabet, altid tage det med en ren ske. Ja. Og så kan man så tørre kanten, og så hælde lidt olivenolie på, så lukker det ligesom for den. Og alternativt kan man fryse den, når den skal over på den anden side. Så det ser ud som, nej, det er det rigtige på der, den side. Så. Men det er klart, at den originale pesto er den genovese, ikke? Kan man godt sige, det kun består af basilikum og pinjekernen. Ja, ja. Jeg tror, det er fint. Ja, så skal vi til at smage den. Jeg har lige slukket for mandlerne, fordi når de begynder at blive sådan her, så har de, så har de fået for meget. De skal sådan... Heller sådan, at man ikke rigtig kan spotte det. Man kan jo også gøre det, at man først har smuttet dem. Ja. Så bliver de sådan gyldne i det. Vi kan egentlig gøre den men her... Men vi skulle smage på pesto. Jamen jeg tænker lige, om vi alligevel skulle gøre den her færdig, nu hvor den er her. Okay. Fordi det vi så gør, det er bare tage en lille smule af olien på. Det er simpelthen for, at de får den der fine, blanke overflade. Og så skal de simpelthen bare drysses med noget salt. Okay. Og så har man egentlig sådan en rigtig, rigtig lækker snack, så man kan, når den er kølet helt af, så kan man opbevare den i et glas med skruelåg, lufttæt. Så kan man bruge det også til salater og så videre. Og det er sådan en, man bare kører ned. Man skal passe på at ikke tage for mange på bordet hver gang. Fordi, men det er jo et super godt alternativ, i stedet for at sidde og spise chips. Fordi man får nogle gode fedtsyre her i stedet for, ikke? Så ved jeg ikke, kan jeg få dig til at lægge dem op i det glas måske? Ja, nogle af dem i hvert fald. Ja. Jeg tror ikke, det passer alle sammen. Så mange, som vi kan få. Så det, jeg har gjort til... det kan jeg også lige tage bagefter. Så har vi til en anden glas. Vi har flere glas, har vi ikke det? Jeg tror, jeg har nogle flere hernede. Jamen, det, jeg skal nok få det til, ikke? Kan du have det i der? Ja. Yes. Dejligt. Og det var det, den har vi ikke brug for med, eller hvad? Nej. Derhjemme kan man jo gøre det, at man først lægger dem ud på en tallerken, så de køler godt af. Fordi når de har kølet af, så bliver de så mere sprøde lige nu. Ja. Fordi de er varme, så virker de bløde endnu. Men bagefter så bliver de sprøde. Nu er det ikke så, for det er varmt. Ja. Og så kan man salte dem sådan alt efter, man har lyst til. Nogle er til meget salt, nogle er til lidt. Så. Men nu vil jeg gerne smage på pesto. Ja, er det ikke det? Jeg stiller lige dem her hen til, fordi nu har vi sådan til den her snack-tallerken. Så er det en smagerske. Jeps. Ja. Den ser i hvert fald smuk ud, ikke? Ja, det gør det. Lidt mere citronsaft, måske? Ja. Den mangler lidt sur. Ja. Det jeg også tit gør med pesto, det er, at jeg simpelthen fryser den ned i små beholder. Ja, men det er meget sjovere at få det frisk. Ikke? Jo, men hvis man nu igen for eksempel ikke spiser så meget, eller en lille husholdning, eller laver en kæmpe portion. Så fordi... laver man en lille pesto. Jamen, nu... stiller de den her væk. Jeg synes, det er bedre til at tænke frisk, end bare gå og fryse og det. Jeg ved godt, det er næsten det samme, men
sådan nogle ting skal være frisk. Er jo nu. Jamen, jeg tænker mere sådan, at der er mange, som gerne vil have det frisk, men man ikke har mulighed for at gøre det hver dag. Fordi at hverdagen simpelthen er for presset. Og så kan man sige, hvad er alternativet? Alternativet er, at man går ud og køber det. Og så synes jeg dog trods alt, det er bedre, at man selv laver den. Ikke? Altså, hvad er din vurdering? Jeg er lidt tål, så derfor er det svært at sige. Jeg kunne godt finde på at tage en lille smule mere olie i. Enig. Så kører vi lige igen en tur. Ja. Og som sagt, vi har brugt cashewnødder nu. Man kan jo også bruge pinjekerner. Man kan også bruge mandler, hvis man vil. Så. Jeps. Men jeg tror, at pinjekerner er det bedste for. Synes du det? Mm-hmm. Jeg synes faktisk, at cashewnødder fungerer rigtig godt dertil. Ja. Den tror jeg, vi siger er, som den er, ikke? Jo. Så tænker på, hvis vi hælder den her op i, forsigtigt, så vi ikke får snot. Du har da ikke brugt den der, vel? Nej. Okay. Og så har jeg sådan skåret nogle gulerødder og nogle bladcelleri. Ja. Og så kan man jo sidde og bruge den her pesto til at simpelthen at dyppe sine grøntsager i. Og det er en rigtig god måde at få noget på sin grøntsagskonto. Man kan jo bruge alle mine ting. Men så vi får fyldt mere op der. Så tænkte jeg på, at vi skulle have noget sådan snackbrød til. Ja. Jeg har simpelthen ristet. Grillet noget brød her, så det er dejligt sprødt. Klassikeren og det mest enkle, man nu kan gøre, som mange nok godt kender, det er, at man simpelthen bare tager et fedt hvidløg, og så gnider man det sådan kort hen over brødet. Og så kan man så bagefter sådan lige hælde en lille smule almindelig olivenolie hen over. Ja, ikke helt men så den meget. Brød har du ikke bagt. Det var almindelig baguette, du købte, ikke? Jo, det her det er en helt hvid, vi har købt normalt. Ja. Altså, man kan jo gøre det med fuldkorn, man kan gøre det med hvidt, sådan det, man er til, ikke? Ja. Det her, det var sådan den helt klassiske model, bare som med salt. Der må jeg ikke stille noget. Må man stille noget her, eller begynder den så at sige noget? Det gør den ikke indtil videre. Det, jeg så tænkte på, det var, at så kunne vi bruge den pesto, vi har her, til at tage på nogle af de andre brødskiver. Så det er egentlig også for at vise jer, hvordan I kan bruge pesto på forskellige måder. Pestoen er også rigtig god at bruge for eksempel til en kartoffelsalat, til en pastasalat. Ja, det er mange ting. Ja. Faktisk. Så hvis jeg griber lige ind her. Ja, nu griber jeg ind. Så skal jeg lige passe på, at jeg holder det pænt her. Ja. Så har vi sådan en grøn model her. Du får den lige. Jeps. Se, der må den ikke stå, kan jeg høre. Det kan være, vil du lave en mere af de her med de grønne? Ja. Og så tager jeg en mere af dem her med hvidløg. Mange bruger jo ikke så meget hvidløg, fordi de er bekymret for, om de så lugter for meget ud af munden næste dag. Men der synes jeg jo bare, at man skal være totalt hensynsløs. Måske ikke lige, når man skal ud og køre i tog, eller skal til tandlægen. Men ellers så vil jeg igen sige, at man sætter jo ind på sin helsekonto. Så. Og så tænkte jeg på, at vi kan lave en tredje variant. Det er simpelthen for at vise, hvordan man på en enkel måde kan lave mange forskellige ting. Den kan jeg tage nu. Ikke? Den kan vi tage væk nu. Ja. Så tænkte jeg på, at vi på den næste, der tager vi nogle grillet og de skokker. Ja. Som vi lige kører i nogle fine skiver. Nogle tynde skiver. Og så lægger dem på brødet. Kan jeg få dig til at gøre det? Jamen, du har allerede gang i det. Jeg har allerede, så mere eller mindre nu skal du andler, for du snakker, så derfor. Så det her så går i gang med, ud over det her. Men det ligger jeg bare så på den måde, eller hvad? Ja. Og der er jo masser af god olie her, som man så bagefter kan dryppe over, som har den der lækre smag, som fra artiskokkerne, der har ligget i. Ja. Artiskokkerne er jo rigtig gode til vores lever også, så leveren kan godt lide at få sådan lidt bitterstoffer, som er i artiskok, og det er der faktisk også i rucolaen, som vi har lavet pestoen af. Så man kan jo sige, at man samtidig også giver noget leverstimulerende, mens man bygger sig med god mad. Pestoen, den stiller jeg lige herover. Hvad vil du nu med den der? Den vil jeg gerne have noget høvlet parmesanost. Ja, men det var det, jeg tænkte på. Det var det, ja. Ja.
Så det går jeg. Og så tænkte jeg, så kan vi få den med over på den her lille snacktallerken. Så stiller jeg den her væk. Og så går jeg i gang med nogle små, det er sådan meget klassisk italiensk snack egentlig. Det er nogle små mini mozzarella, bøffel mozzarella kugler. Så meget smukke, velformede. Og så har jeg så nogle små madpinde her af træ. Så har vi nogle forskellige tomater, forskellige farver af de her små mini cherry tomater. Og så har vi basilikum. Så det vi egentlig bare gør nu, det er, at man tager et basilikumblad, ikke lige dernede i. Så tager vi en tomat. Så. Og så tager vi simpelthen bare... Jeg er lidt for kuldet, undskyld. Her midt om sommeren, hvor trælst. Jamen, jeg er lidt tørt. Så må du få noget af alt det her snack, som er fyldt med vitaminer. Ja, sikkert. Ja. Så. Den kan vi faktisk rykke frem, eller hvad? Jeps. Se, og så skal vi egentlig bare have lavet sådan en masse af, dem her i forskellige farver, tænkte jeg. Nu hvor der var mulighed for at få nogle forskellige cherrytomater i forskellige farver. Så jeg ved ikke, om du har lyst til bare at gå i gang med at lave sådan nogle. Ja, så faktisk den anden dag, så mini tomater. Ja, der er aldrig set så små. Nej, endnu mindre end det her. Endnu mindre end den der. Og fik du smagt dem? Nej, men jeg synes, det var ret sjovt, ja, at det var så lille. Skal jeg stille den her over til dig måske? Jo. Jeg skal selvfølgelig altid holde lidt øje med de der, når vi arbejder med noget med jord. At man ikke får jord op i maden på grund af jordbakterierne, ikke? Så tænkte jeg, ud over det her, så skulle vi have noget frugt også. Fordi man kan sige, jeg kan godt lide på et snackbord, at der både er noget, der er blødt, og noget, der er sprødt, og noget, der er cremet, og noget, der er lidt krydret, og noget, der er lidt sødt. Og man kan sige, at vi har det saltet herovre ved mandlerne og ved nødderne, og der får vi gode proteinkilder og gode fedtstoffer, og det gør vi faktisk også ved oliven, som også er det saltede. Og så får vi det her sådan lidt mere syrlige over ved cornichonerne og hvidløgstykkerne, og det sprøde ved alle de grøntsager, vi har med, og også ved brødet. Og så har vi så den søde afdeling, hvor jeg så tænker på, at vi tager melon og jordbær og druer. Er det så en måde med at slippe til at lave aftensmad, eller hvad? Det kunne det faktisk godt være. Godt alternativ. En diskret måde at slippe af med at lave aftensmad i disse sommertid. Altså, hvorfor ikke? Det er da en dejlig måde at få en anden form for aftensmad, ikke? Så jeg har simpelthen sådan en helt almindelig grillspyd. Ja. Det er jo noget, som børn også elsker, eller barnlige voksne, eller bare frugtglade voksne. Okay. Det ser da interessant ud. Man kan jo lave det med alle mulige farver og så videre. Kan vi ikke duppe det chokolade? Nej, det er vi. Det kunne man gøre, hvis man vil. Det bliver måske lidt gratværk, tænker jeg. Så skal man tage dem. Man kan selvfølgelig gøre med jordbærne enkeltvis. Det kan faktisk være ret lækkert. Men det, jeg simpelthen har, det er, jeg kan godt lide at bruge mynte sammen med frugt. Det giver sådan noget enormt lækkert frisk. Så jeg har simpelthen noget mynte her. Og så vender jeg lige mit... ret her, hvor der er kommet noget olie på. Og så har vi noget melon. Skal jeg fortsætte at lave med? Ja, jeg må gerne lave nogle stykker. Sådan nogle kan man spise mange af, vil jeg sige. Jeg tror, den er varm på en eller anden mærke. Ja, det er det. Så det flutter lidt. Ja, så kan det være, at du har lyst til at bagefter hjælpe med at lave de her spyd. Dem kan man faktisk godt forberede i god tid inden. Hvis man nu laver det til, når der kommer gæster. Ja. Det er jo altid, synes jeg, dejligt at kunne gøre ting, som man kan forberede i god tid. Ikke? Og så noget andet er, at de her frugtspyd, de er faktisk også rigtig gode at have med som madpakke. Både til voksne og børn igen. Nu skal jeg lige have nogle af de her druer, og se om jeg kan nå over. Uden at brænde mig. Det kunne også have været flot med nogle mørke druer. Men det kunne jeg ikke lige få fat på, og jeg vil sige, det kan godt være, at jeg har sagt det før, men når man laver noget med druer, så vil jeg helt klart sige, så gå aldrig på kompromis. Køb noget økologisk, fordi druer, det er simpelthen nogle af de bær, der bliver sprøjtet allermest. Så man er god ved sig selv, hvis man sørger for at få dem økologisk.
Er der andet, du kunne forestille dig, du sådan ville have på frugtskyde? Ananas. Ja, god idé. Ananasen er jo også god, sådan, når man har spist, til at hjælpe med fordøjelsen. Jeg får trækket det, før jeg spiser. Nå, du spiser det heller for. Ja. Ja. Frugten er altid før mad for mig. Okay. Ja, og nogen vil jo helst slet ikke have frugt sammen med andet end kun frugt. Så det vil jo sige, det er sådan en temperamentssag og fordøjelsessag og hvad man nu er til, hvad man godt kan lide. Og mad, jeg synes jo, det er enormt vigtigt, at når vi spiser, at det er noget, vi kan lide, det vi laver. Ja, ja. Og at man ikke bare spiser, fordi man føler, at man skal. Så jeg synes også, det er helt i orden, hvis man får gæster på besøg, der siger, hov, jeg kan faktisk ikke tåle det der, du har lavet. Så må man finde på noget andet. Eller? Ja, det var lidt for sent. Jamen det gode, kan man så sige, er med det, som vi har lavet. Nå, du satte dem i gang, da du lavede selv sin egen mad. Ja, ja, det kan jeg godt forstå. Ja, det kunne man selvfølgelig også. Det kunne faktisk være en hyggelig måde at starte, for eksempel en fælles aften på, at man står og laver mad sammen. Ja, gæsten kommer og laver mad. Det er interessant. Endnu bedre. Interessant perspektiv. Jeg ved at lave altid den. Altså, den sidste var, kan jeg låne din skærbræt, ikke? Altså, nu er det, at gæsten kommer og laver sin egen mad. Det var interessant. Jamen, det er da endnu bedre. Det må jeg prøve. Jeg må prøve at ringe til dig en dag, og så jeg kommer og laver min egen mad. Jamen, det bedste, det er faktisk, når man kan få gæsten til at vaske op. Okay, og den er også holdt op. Det er næsten endnu bedre, end at få dem til at hjælpe med at lave mad. Ja, hvad kvinde kan. Det er da utroligt. Ja, alle knep, de kan få os mand til alt, næsten, ikke? Ja, ja. Det her vil jo også være oplagt at gøre for eksempel til en tøseaften. Eller til en tøseaften, okay. En herre kom sammen. Og så tror jeg nok, at der er champagne-drinker, ikke sådan nogen... Apropos champagne, vi skal også have noget at drikke til. Ja, det skal vi. Sig mig, jeg tænker... Så jeg tror, det er fint nok, hvis vi... Men altså, kan det være, at du har lyst til at fortsætte med at lave nogle flere spyd? Ja, men vi skal gå i gang med drinken. Jamen, jeg tænkte, hvis jeg laver drikken, så kunne du lave nogle flere spyd. Ja, ja. Men eller? Jeg tænker på, hvor jeg... Nej, det er lige meget. Okay. Vi kan lige... Se. Det, jeg har gjort, det er... Jamen, det er også fint nok med det. Lad os det drinks nu. Yep. Ja. Jeg har forberedt nogle glas her. De er simpelthen dyppet i sukker, i noget limesaft, som jeg har presset. Nu viser jeg lige, hvordan man gør det. Dypper bare lige kort. Og så putter man den i noget sukker. På den måde, ja, ja. Og så kan man få sådan en fin sukkerkant. Ja, det kan jeg godt se. Og så tænker jeg så, mange skal ud og køre, og så er det godt ikke at have drukket så alkoholisk, eller hvis man har børn til fester. Så vi laver nu nogle forskellige varianter. I den ene kan få dig til at skære den her i sådan små, du ved, lavkagestykker, kan man sige. Det vi bruger, det er simpelthen hyldeblomstsaft. Danskerne elsker hyldeblomst, og det er sådan en sød, venlig drik, kan man sige. Så i det ene glas, der tager vi simpelthen mynte med op i. Masser af frisk mynte. Jeg er faktisk spekuleret på, hvordan uleblomst et er på portugisisk. Det er noget med sambuca, tror jeg. Hvad? Det er noget med sambuca. Nej. Så lægger jeg sådan hvor vil du have det? De skal være i sådan små både, som små tern, eller både, kan man sige, sådan mini. Nå mindre. Ja. Nej, og så sidste gang jeg var i Portugal, var opmærksom på, at jeg er i bjergen, og der er en mindre by i bjergen, som hedder Sabugedo. Og hvad ser jeg? En uleblomst træ i buen, og det er der. Ja, Sabugedo er bare buen fra uleblomst. Ja. Uleblomstbuen. Jeg siger, hold da op, det er da interessant. Ja, det er faktisk et smukt navn at have til sin by. Ja. Uleblomstbyen. Uleblomstbuen, ja. Så skal vi bare have dem heroppe i. Men du vil gerne lægge det noget ind. Ja. Endnu. Og det er simpelthen for at give nogle forskellige smagsvarianter, ikke? Ja, ja. Sådan cirka en skive lime per glas, vil jeg sige. Det her, okay. Det er så en ren hyldeblomstsaft, som ikke er for tyndet. Ja. Den hælder jeg så her i. Den får lidt mere lime. Der skulle så ikke have været lime i. Den skulle have været ren. Ren jordbær. Ah. Det er live det her, så vi improviserer. Ja, ja. Den ser smuk ud, den du har lavet. Så god variant. Men ellers så er der en med mynte, en med lime. Så var der en, der var ren jordbær, som man så kan lave jordbær-lime. Og så skal vi simpelthen bare have noget dansk. Jamen ja, det er sundt for jordbærne der alene. Jo, det kan jeg godt se. De klæder også hinanden med det søde. Jo. Og så med det
med det, hvad hedder det, lidt syrlige fra lime. Det er fordi, jeg synes, hylleblomstsaft bliver hurtigt varm, når det kun er det der søde. Ja. Så dem lægger vi lige der. Og så tænker jeg, så tager vi noget. Havde du basilikum herovre? Ja. Den lukker jeg lige. Det er fordi, jeg præcis ind på 100 jorden. Yes. Så tager lige en klase her og lægger med op i. Så. Så er den der klar. Og så har vi jo... er vi med? Vi kan endelig bruge alle de fine roser, der findes ude lige for tiden. Mange af roserne er jo også gode at spise. Ja. Men de er i hvert fald gode at pynte med. Nej, den skal jeg lige med. Så den lægger vi lige med her. Ja, ja. Og så har vi så simpelthen de her forskellige... Eller, vi har frugtsput, vi har spørgsmål med mozzarella og tomaten og basilikum. Så har vi nogle bruschetta med forskellige varianter, altså med pesto og med artiskokken og ost, parmesan. Og så var nogen som lidt olivenolie på. Så har vi grøntsagen, selleriblad og gulerødder med så en pesto, som består af rucola og basilikum, hvidløg, citronsaft. Ja, og de nåede. Det var og så cashewnødder, havde vi så i, ikke? Ja. Så er det jo egentlig bare at sige skål, og man kan sige, man kan også kombinere den med lidt champagne eller hvidvin sammen med hylleblomst. Ja. Jamen, så er jeg bare kun tilbage at sige, jeg håber, I nu er det sommeren, og ikke brokker jer for meget, for de plejer at brokke altid der på vejret. Det er dejligt at være varm, og nutte det, så langt det var. Yeah. Og det var helt for i dag. Thank you.